Hej YouTube, her er min anden dag på min egen server. Og jeg har lavet mig en bank i mellemtiden og et lille hus. Har der været en forbi og lige lave en spiller. Lad os gå ind og kigge, hvad der er sket her på serveren. Der er en, der hedder Buller, der lige har bygget sit hus her. Så er der banken, hvor man kan få sat sin penge ind i. Der kan man lige se, hvordan den ser ud indeni. Lige sådan kort. Her afleverer man sin penge, eller det man nu ønsker at have i banken. Det kan være guld, det kan være hvad som helst. Og så vil de putte her ind i et eller andet sted i huset. Og det er altså kun dem, der har adgang. Man går op her, og så kan man se her. Det er kun dem for dem, der arbejder der i banken. Der er en kode til døren, så man skal indtaste for at kunne komme ind. Og ellers så er jeg fuld i gang med at skal til at lave en politistation her. Til dem, der bliver bandet. Jeg startede med at ville lave en bandeliste, men nu laver jeg en politistation, hvor man bliver puttet ind i. Og så har jeg lavet en ny udgang her. Også i min lavagrav rundt om byen her. Det er altså sådan så, at der ikke er monster inde i selve byen, men der er monster uden for byen. Så det er sådan set det, jeg lige har nået. Og så skal jeg lave sådan, så de her lamper her, de tændes, når man går ind og ud. Men det er altså et lille projekt, jeg er i gang med. Kan lige flyve over en gang. Det er set opfra indtil videre i min lille have her. Det er så meningen, at alt det herinde, det bliver sådan en informationssted, og der kommer også der vil komme nogle butikker, og der vil komme et spisested. Man kan komme ind og få gratis mad. Og dem, der var selvfølgelig hurtigt, de kan selvfølgelig få lov til at bygge et hus herinde. Der er altså stadig noget grund, man kan bygge på. Jeg tror det er sådan cirka, det er herfra, og så hele det der stykke her, der ikke er under serveren. Jeg ikke har lavet serverlås, så det betyder altså, at der er altså en god grund, man kan få bygget sig et godt hus her. Der er ikke så mange på serveren endnu, så man kan altså godt nå at komme ind og bygge et rigtig flot hus, hvis det er det, man har lyst til. Det er sådan set det, jeg har nået. Jo, jeg har bygget en portal, man frit kan benytte for et. Den er frit tilgængelig, så den kan man altså frit benytte. Og hvis man mangler sten eller et eller andet, så kan man altså også godt få det af mig her i starten. Ellers så må man altså selv ud og lede. Dem der bygger på serveren, kan man jo godt dele med en af dem, jo. Så det er sådan set det anden dag, jeg har nået. Sammen med en, der hedder Buller, som også er fuld i gang med at bygge. Og han har jo lige bygget sit hus her. Som I kan se. Og fået det låst, så når man kommer ind, så kan man altså ikke ødelægge det her hus længere. Og det, jeg har lavet sådan et specielt tegn her, så man kan se, at huset er låst.
Så i stedet for at folk de bare står og tæsker løs på det og forstår, hvorfor er det låst, så kommer det her skilt på. Og man skal huske at sætte sit navn på skilt eller på grunden, inden jeg placerer det der skilt, for ellers så kan I komme ind og rette noget som helst. Så er det lige meget. Så I skal huske at sætte jeres navn. Og hvor stor jeres grund skal være. Det kan være en god idé at sætte et skilt i hver hjørne. At her, der er min grund afmærket. Og så kommer jeg, og så sætter jeg lige sådan nogle kasser her, uden om grunden. Så det vil sige, at jeg markerer hele grunden med sådan en bøv der. Det har jeg så gjort her. Den der gule der. Og så har jeg lige lavet sådan en pæn, så det er lige fortsat. Og så har jeg selvfølgelig Buller. Han har jo selvfølgelig lige lavet det på en græsplæne. Så han kan ændre på sin grund inden for den her gule. Så alt hvad der bliver markeret med en gul løve ovenover, så det er altså låst. Så ja, det var bare lige det. Tak fordi I kiggede med.